velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der skal I høre 10 facts om seniorfestivalen. Fact nummer 1. Seniorfestival er en FDF-festival for seniorvæbnere og seniorer, hvor små og store kunstnere kommer og spiller musik. Fact nummer 2. Seniorfestival har også tit et comedy-indslag. I 2017 var det Ruben Søltoft, der underholdt. I 2019 var det Mark Lefebvre, og i år der kommer Victor Lander. Fact nummer 3. Seniorfestivalen bliver afholdt hver andet år, men er blevet udskudt et år på grund af en vis pandemi. Fact nummer 4. Seniorfestivalen blev afholdt for første gang i 1991. Det betyder, at de har 30 års jubilæum. Fact nummer 5. Seniorfestivalen bliver afholdt på Kongeådalens Efterskole, som også er en FDF efterskole. Fact nummer 6. På seniorfestival har nogle af de store kunstnere været James Brown, Benal, Anna David, Julius Moon, Johnny Deluxe og nu Tobias Rahim. Fact nummer 7. Mange af de grupper, der har spillet på seniorfestival, er efterfølgende gået i opløsning. Både James Brown, Benal, Dyné og Julius Moon. Må en seniorfestival er forbandet? Fact nummer 8. Seniorfestival er gennem årene blevet forvekslet med en festival for ældre. I år har flere ældre kontaktet FDF omkring fællestransporten. Fact nummer 9. Der er 35 toiletter på seniorfestival. Fact nummer 10. Der er mere end 2100 deltagere på seniorfestival i år. Det er næsten dobbelt så mange, som der var sidste gang. Tak fordi I så med i 10 facts om seniorfestival. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I synes, den var mega fed, så giv den lige et like. Og ellers, hvis I ikke gør det i forvejen, så husk at subscribe og trykke på klokken, så får I notifikationer, hver gang vi lægger en ny video op. Og ellers, så ses vi bare i vores næste video. Hej!